bare en pædofil resten af livet. Uanset om du har gjort det eller ej, ikke? Altså, ja. Ikke lige at det var pædofilisme, men altså, du ved, det er bare sådan, altså, du er bare dømt, altså. Åh, oh, men han havde, tilbage ham der fra, havde gjort et eller andet, ikke? Så der var ikke noget i det, men det var bare... Han har nedgjort hende på en eller anden syg måde, sådan der. Jamen, det var ikke det, jo vel? Var det ikke det, der startede? Det nemmer du ikke lege med, nej. Det var lidt en nej, det var ham der, priesten der, priesten. Kan jeg huske, hvad han hedder? Josh, jo. Det var ham, der havde gjort noget, jo. Det var ham, der havde, hvad hedder det, Han har bare siddet nedgjort en eller anden kvinde på, online. Jamen, han havde inviteret nogen hjem, jo ikke? En eller anden fan. Jo, lige præcis. Og så var der sket et eller andet, som man ikke rigtig vidste, hvad var, ikke? Eller hvad? Jo, det var også sådan, at så har han siddet og nedgjort hende også på Twitch'en der bagefter og sådan noget der. Altså virkelig sagde, altså han havde virkelig været et svin, ikke? Altså, ja. Men det har han så prøvet at lægge en dæmper henover og sådan noget der. Så, ja. Så kom det jo frem. Så de andre, de folk blev sure over, det var, at man ikke havde gjort noget mod det. Altså man ikke havde suspendet ham noget. Altså man havde suspendet ham, og så bare sagt, nå okay, taget hans ord for det, man har ikke fået det undersøgt, man havde ikke gjort noget. Mm. Men det er jo bare svært, det er jo en anden verden end på, hvis man sidder på et arbejde, ikke? Så det er noget nemmere for undersøgt nogen på et arbejde, for eksempel. Nå ja, men man kan sige, altså kan I huske den gang i Helium der med ham der Wake der, nu var det så godt nok ikke lige samme sag, vel? Men altså, det var altså også bare den bedste paladin healer, der var i hele verden, ikke? Altså, han startede problemet også, der kunne han smadre bare ud af build. Han var pisselig glad. Ja, sådan skal det også være, ja. Og det var det, ikke? Altså... Men Kung har også en helt anden tilgang til det, end mange af de der andre. Nej, men Kung, han er til gengæld verdens største fisse, ikke? Jo, men han er til gengæld fucking kold i røven, ikke? Jo, lige præcis. Der er ikke nogen over eller under, altså det alle er... i samme båd, og det altså det er jo, så kan man give det eller ej. Men jeg kan jo huske med ham der, han sad jo og sagde alt muligt til pisse lort, så han fik alt muligt. Jeg har postet den i journal. Lad mig sige det sådan, det er ikke nemt, både at lave den tier her, start stream, og lige finde den og poste dig. Pause og alt muligt. For lige at få noget gear og sådan noget. Så var skidekraften med at sidde og rate videre uden os, mand. Men så er de rated i går? Ja, de så er rated i går. Og sådan der. Jeg har været på hele dagen, jo. Bortset fra, at jeg lige havde en enkelt pause der midt på dagen. Ja, altså... Men, så er de bare rated videre uden, ja? Så er de bare rated videre uden os. Det synes jeg er fucked up. Ja, det lyder helt åndssvagt, jo. Ja, det synes jeg. Det lyder... Det lyder mærkeligt. Men hvad kan de lide, eller? Jeg skal ikke. Det er underligt, hvis de allerede ikke kan lide os. Altså, prøv at spille Marco. Snakker Marco ikke meget med dem, eller hvad? Han er raid leader. Hvordan fanden kan Marco så ikke vide det? Marco har haft en pause i går, sådan noget, at han har siddet og lavet en tydelig aftale med dem. Ja, der skulle holdes. Og den anden main ting, at man skulle holde en pause, fordi vi ville lagge noget DPS. Så vi alle sammen, vi kunne sidde og farme nogle Mythic Plus Dungeons, så lige sådan komme lidt foran. Ja, lige kom lidt efter dem. Ja, lige præcis komme lidt efter det og sådan noget, så de bare sidder og... Så de bare sidder og kører videre. Nå, så nu er I bagud igen, fordi nu fik I ikke loot på de der bosser der. Oh god, altså det man er garanteret ikke engang gået glip af noget loot, hvis man ikke har fået noget, men du ved, det er også bare selve progressen i det, ikke? Ja. Altså, lære bossen at kende og sådan noget. Du kan altid tage noget med fra Heroic. Kan du altid tage med til Mythic, jo. Ja, for sikkert. Hvornår åbner de altså, Mythic egentlig? Er det ikke her, det her på onsdag, tror jeg? Ja. Altså, lokalet i boss. Altså, i bosslokalet og mobsene og creepsene. Altså, bare det hele. Det kan du bruge til noget, jo. Ja, selvfølgelig. Men de har ment, at det kunne de klare fint uden også. Så halvdelen af raid-teamet, de har ikke et Heroic kæde. Det, jeg synes personligt selv, det er mærkeligt. Det kommer til at hindre i hvert fald fra, hvad var det? Det virker helt sygt. Fuldstændig, altså. Det synes jeg godt nok. Jeg synes, det var underligt. Hvordan siger Marco og de andre til det? Ja, det er Marco, han har tænkt sig at snakke med dem om det her senere, tror jeg. De
virker helt sort. Vi sidder og laver Mythic, så vi kunne komme efter det. Der er ikke nogen af dem, der sidder og laver Mythic hele dagen. Altså du. Det var også nok ikke. Okay. Huh. Altså, Noel, han var heller ikke skide bedre. Han har jo også sagt, at han gerne ville altså, sidde og farme igennem, så han kunne få noget bedre gear og sådan noget. Han var heller ikke på. Han lavede ikke det eneste Mythic dungeon i går. Nej. Okay. Noel manglede det måske heller ikke. Ikke fordi at... Jo, det mangler det alle sammen. Du kan ikke komme ud, du mangler et eller andet. Nej. Alle kan altid bruge et eller andet, uanset hvad det er. Kører det streamen, Rødder? Kører fint nok. Jeg har et lag lige lidt i starten, og så jeg lige kører. Jeg sidder og kigger. Okay. Jeg kan sgu da lige så godt kigge på dit. Så bare kigger på mig, og så kigger på en eller anden fucking kugle. Ja, vi stopper den bare igen. Kører den på... Hvor kører du den hen? YouTube. YouTube. Hvorfor er det? Det er fordi jeg har stream fremme. Hvorfor kan jeg ikke private channel? Fuck det. Man forretter relativt mange af de der legendaries der. Ja, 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 det er jo bare indtil du samler dem alle sammen, så... Hvad færdig med det? Jeg har allerede 5. Ja, så kommer det sådan en lille cinematic, vi har været 10 eller sådan noget, ja. Ikke? Jo, men så her, når du får 15, så ser du ham, så ser du ham der jailer. Han spørger efter Frostmourne og Helm of Domination, ja. Ikke? Jamen, jeg tror nok, jeg har Hvorfor kom en cinematic? Jeg vidste ikke lige, hvordan det er. Ja, lige den buggede i går. Jeg har taget et billede af det. Så da der var den film, den startede, så var der bare sådan en lille firkant. Okay. Fordi min, den... det synes også min, der var mærkelig, for den film i en væg det meste af tiden. Jeg ved ikke, om det var meningen. Jeg blev lige nødt til at gå ind og finde den og se ud af, når der kommer noget med Frostborn. Ja, og det min så også mærkeligt ud. Så jeg fatter den ikke helt. Run away, little girl. Det er bare grineren, at de har retconet det der, så... Okay. Jensen? Ja? Okay. Det er som om, du snakker gennem dit stream. Ja, men du snakker også på stream. Ja, okay, det er altså bare... Altså, alt lyd er... på stream. Det er bare halvdelen. Når du snakker på stream, så er det kun halvdelen af din lyd, man kan høre her, og så... så visker. Nå, jamen det er fordi... Ja, fordi jeg satte det der lort på nølen, så jeg skulle sætte på, så den ikke opfanger keyboard og sådan noget shit. Altså, jeg tror måske, den cutter ud nogle gange. Kunne jeg forestille mig, det er sådan noget. Hvorfor er det, jeg ikke kan komme fucking tilbage? Nej, det er altid, man kan høre dig her, så. Nej, det kan godt være. Men hvis jeg nu gør... Sådan der, kan det være lidt bedre. Kan du høre mig? Ja, sang. Ja, der er ikke nogen problemer. Så er det også mikrofonen lidt tættere på munden, sådan der. Kan være lidt bedre. Hvor skal vi hen? Det var den høj. Eller hvad? Ja, den har vi klaret. Okay. Man putter 2, eller hvad? Så løber han. Hvad mener han? Skitter. Du kan også ikke se, at jeg ser på streamen lige om lidt.
Hvor snakker du med dem derhen, jeg snakker på dit stream? Så du snakker på stream, det er jeg to. Skal der nogen, der snakker på stream, som ikke er os to? Ja, det kommer bagefter, lyden den kommer bagefter, jeg har lige muted for den. Alle dem, det er kun jer tre, der jeg to, jeg snakker med, og så mig selv, der snakker. Bare fordi lyden den kommer bagefter. Sådan er det, når du hører sig selv for første gang nogensinde, Rune, så bliver man sgu overrasket. Det lyder som en joke, mand. Min stemme er også meget mørkere, end jeg selv troede engang. Rap Remnants, 10 Remnants. Nå, det er sådan en 20 stemme, jeg devælger. Nå, det er jo langt, det er jo langt bagud streamet. Eller kan man køre det helt frem til nu? Sådan. Står du på sådan en rød bus, eller hvad? Ja. Ja, der var også i går, vi sad og spillede, lavede, jeg tror det var noget 10'er eller sådan noget lignende, vi lavede, også var det 9, jeg kan ikke huske det. Jeg tror det var en 10'er. Death Knight tank, man, så putter han bare en gruppe på, det ved jeg ikke. Lad os sige, der er 8 mobs eller sådan noget lignende. Brug sin venture ability, hopper lige i midten af dem, går der 0,5 sekunder eller sådan noget lignende, så er han bare død. Klap, sagde det bare, så var han bare, så lå han der bare. Sygt nøje. Ja. Jeg er helt sort, mand. At de er så dårlige. Ja. Og man, altså, det er den paladin, mand. Altså, ja, de burde jo så ellers kun rimelig meget, jo. Du laver da okay dip, den der, ja. Ja, den kører, man fungerer meget godt. Jeg hader den dungeon der. Den her? Ja. Jeg synes godt, okay. Dungeon, som jeg havde. Nej, det er ikke for mig. Nogle der er hårdere end andre, men der er ikke nogen, der hader os. Nej, jeg tror, grund til, at jeg hader den, det var fordi, der var nogen, der livede i går 4 gange. Ja, okay. Jeg synes bare, jeg har potentialen af lort. Jamen, det er creep play action. Nej, jeg synes, det er lort. Jeg er ikke fan. Shit, de buffer tanks og threat, man. Det bliver dejligt, man. Ja. Jeg var sådan lige underkanten. Åh, nu skal jeg passe på. Jeg nogle gange, så kan jeg tage aggro mid fight. Ja, har der også noget fart på. Så kommer man herned. Og så kan jeg også se lidt bedre gået til højre. Får man så sådan ligesom en chest, ligesom man gjorde det gamle, efter hver uge, eller hvad, har du hvordan fungerer? Nej, har du været i Aarhus, inde ved banken? Måske. Ja, derinde ved banken, der er sådan trapper op til det, der nu, det hedder så The Great Vault. Og der kan du gå ind, ligesom til chesten, om onsdagen, og trykke på den, og så er der så loot derind. Men det er fordi, nu er der ikke... Nu åbner du ikke kisten, så får du bare et eller andet loot.
Nu åbner du vaulten, og så er der, kan der være op til 9 forskellige loot i den. Okay. Hvad så skulle jeg ikke have? Raider og laver dungeon og laver pp. Ikke, er det ikke sådan? Ja. Sådan en som mig, som der ikke laver pvp, jeg har kun 6 skud at vælge med. Ja. Shit, man. Hvor er healer? Beware. Og han døde eller hvad? Hvad er det? Nå. Jeg er død. Jeg skal ikke se, at de døde på den der pack der. Kan du godt gøre dem den her din kejle? Nå, kun lille at sige noget der. Kan man godt bare stå i den her torgast i en time eller sådan noget? Ja, det kan stå så længe du har løst til mig. Og hvis jeg logger ud, så logger jeg også ind i den igen, eller hvad? Oh my god, beware. Så er de bare mad, fordi jeg kom til at trykke på en portal og gå videre. Beware. Hold da op. Jamen, der beware. Er bare nogen, men de burde bare ikke hele, man. Ej, det er for sygt, man. Beware. Super. Nej, jeg smutter, dreng. Jeg har en søn, der lige er unge. Ja. Beware. Sådan er jeg. Så skal vi unge på. De får den ikke ned, den der. Hvad sker der, mand? Åh, sygt! Jeg har set det så, som det er gennemsnittet af din dungeon, så ikke den højeste, du får jeg hørte det, loot ud fra. For loot fra, ja. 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 Det er også det, jeg har godt lagt mærke til det. Så gennemsnittet skulle bare være en 14'er. ja. Får jeg ikke. Fordi jeg havde nemlig en 11'er i den første, og en 10'er i den næste. Men min gennemsnit, eller min dungeon hedder 11, 10, 10, 9, 9, 8, tror jeg. Ja. Eller sådan noget lignende. Det står også, ja. Jeg skal complete 6. Mythic 8 dungeons for at få average. Ja. Mangler 4
4 dungeons mere, så for average jeg level 8. Please, man. Bare sygt med det der tank threat der, man. Det er helt hjernløbt, man. Ja. Ja, når man spiller tank, er det virkelig irriterende, også fordi at man ikke... Altså, du mangler virkelig en hunter, eller et eller andet til at give dig noget threat. Ja. Bare, man, hver gang, man, skulle starte ud med at lave det der fucking misery, man. Så når man glemmer det, man, så dør du bare. Ja. Fordi vi er løbet ud af kanten, man, fordi vi fik runden. Fik movement speed også fra den der. Det har jeg lige glemt. Det kan godt Det har været lidt pinligt. Come dangerous. Den pikker mig, ikke? Ja, gør den selvfølgelig, mand. Hallo? Prøv lige at se streamen, mand. Hvor mange gange jeg går ind i den? Ja, igen. Det er 2 gange i træk. Men så fik en damage buff af at gøre det, ikke? Jo. Bare 5 eller 10. Nå, nu er det så ikke min tur. Jeg kan også til gengæld mega nasty, den der debuff man får på, synes jeg. Det er ikke noget, man skal dele den eller noget. Lad os se, hvad skal jeg få den. Nu stopper du. Dø. Man skal have god damage på, for at time de her. Ja, det skal man. Det er sindssygt, man. Og der skal laves de rigtige pulls, og der skal laves sådan... Det hele skal være rigtigt. Ja, ja, det skal sidde sådan rimelig godt i skabet. Det kan man ikke rigtig komme under. Hvad er det? Skidt der. Vi fik bare sådan prideful lige ind bossen. Jeg ved ikke hvorfor vi får. Kun lægge single target, som på Pridefoot, halvanden på. Okay. Fedt. Oi,
jeg sgu da damage buff på, mand. Ja, det er præcis. Vi skal da burn that motherfucker down, mand. Ja. De laver bare dårligt DPS, altså. Boots. Kunne jeg godt bruge. Nå, det er da fint. Nå, så er det 203, ja. Så er det så. Åh, ja, den er så langsom, så jeg kan ikke engang se, hvor der får i den. Så tyder vel godt nok. Og så lagger den. Nå, gør den det? Nå, det var nogle boots. Ja, så kom lige, der var nogle boots. Ej, det er sgu da okay. Ja. Lækker streamen. Jamen, den lagger lige, da der var, du skulle til at loot. Nå, okay. Og der er nemlig ikke noget... Der dropper ikke nogen frames, så der burde ikke lagge. Nå, ja. Det gjorde den. Nå, okay. Mærkeligt. Hvad, vil Marco få fat i nølen eller hvad? Ja, det tror jeg. Ellers ved jeg ikke. Mangler også lige de sidste to bosser her. Ja. Okidokes. $199.99 nu. 199? Ja. Det er okay. Så vil jeg ikke engang mangler. Mangler shoulders. Og wrist. Ej, jeg kan også godt bruge nogle shoulders. Og en hjelm. Åh, en hjelm. Holy fuck, jeg skal bruge en hjelm. Gør det. Jeg har stadig en der blå en der. Åh, ja, okay, shit, man. Men det er beast stats, ikke? Jo, jo. Ja. Lad os se, hvor jeg sidder og laver en necrotic, hvor jeg håber på, at jeg kan... Jinx er en derindenfor.
dermed fra. Stealthy spider. Jeg fik faktisk min bistats. Det må være det derinde fra så. Hej, Stav. Hvad sker der? Kan du se min stream ind i Stefan nu? Før du går ind på den? Ja. Kan man zoome? Man kan zoome, ja. Zoom? Ja, vi sætter på en telefon og så. Åh, shit. Hvad så? Er du god? Nå, jeg ved ikke, hvornår startede den fra. Fordi lige nu står jeg bare i byen. Nå, okay. Du er nede i Torgast. I Torgast? What? Så tror jeg, du har trykket på Marcos stream, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg tror ikke, du skal trykke på Marcos navn, hvis du skal se i min stream. Altså, jeg kan kun trykke et sted. Prøv at gå op i general chatten. Der er et link til en livestream. Nå, okay. YouTube. Hvad sker der? Ja. Denne video er privat. Ja. Du kan ikke se den? Nej. Okay. Hvorfor laver du privat streaming? Det skal ikke være nogen, der sidder og kigger på mig. Han er en ridder, drengen. Det er præcis. Det er vores lille private... Så I sidder bare og ranker på hinanden? Ja, det præcis. Det gør. Hvorfor må vi andre ikke være med? Jeg skal lige prøve at se her... Made for 20. Jeg skal lige prøve noget for sjov en gang. Jeg prøver sådan nogle sneakers med Kripsky eller sådan noget. Nå, okay. Det er mærkeligt. Nej, lige præcis. Det er Stefan Frydenlund, snabel@gmail.com, ikke? Så prøv lige at tjekke din mail engang. Skal vi se, hvordan det virker, det der private ting der. Hvor streamer det ikke bare for alle, så du kan få nogle likes? Nej, der skal ikke have nogle likes, man. Jeg skal ikke sidde og stjæle mine ting. Don't steal my virginity. Præcis, man. Lad os se her. Så skal jeg join nogle flere. Ved I, om det er normalt, at man kun har... Altså, jeg har seriøst 300-400 megabit lige nu, ikke? 300-400? Ja, og jeg betaler for 1000, ikke? Ja, men hvad, du sidder på trådløst, ikke? Jo. Okay, så derfor. Ja, der er ikke trådløst ovenpå. Det kan ikke komme op igennem vores skud. Men heldigvis har jeg betalt ekstra for, at de har trukket et stik nu. Ja, der skal jo stik hele vejen rundt til alt, jo. Der, altså var, ikke, der var kun trukket stik til stuen, der var ikke noget ovenpå. Nå, ja, det skal der være. Også hvis du skal have et spot ovenpå eller sådan noget, ikke? Ja, jamen, fordi vi lavede sådan en gennemgang, hvor jeg var sådan lidt, altså det skal der jo være. Ja, ja. Og så var han sådan lidt, jeg sender lige en elektrik over, så må du lige aftale noget med ham. Og så fik jeg det lavet et perfekt stik for 400 kroner. Ja. Så der er ikke det der værelse nu, jeg har sendt. Nå. Men du skal jo have... Et, du skal have direkte adgang til modemet, eller der, hvor du sidder på, og så skal du køre det direkte i en 5 gigabit Ethernet en gang, før du måske kan trække omkring de der 1000. Okay, men altså, når jeg skal have internet ovenpå, vi har jo den der Apple router, tror jeg, eller sådan noget, det må være en hub, sådan noget, ikke? Apple? Okay. Så der er så ikke bare et stik i røven på den, og så burde der være internet, ikke? Ja, det er der, hvor internettet kommer ind i huset, ikke? Nej, vores kommer ind via en box, tror jeg. Ja. Det kommer ind i huset, og så sidder der som det første en UC-boxer. Det er det første, der sidder, ikke? Præcis. Ja, og fra den skal du køre det ud i en... Ja, og det er så den, der er blevet kørt ud i stuen og ovenpå. Så de sidder direkte til UC-boxen? Ja, boxerne sidder direkte til UC-boxen. Ja. Ja, det er fint, for så kan du bare stille den op ovenpå og nedunder, hvis du skal bruge flere. Nedunder er fint, altså der har vi 400, altså det er okay, altså jeg vil godt betale 1000, men
Jamen, hvad har du tjekket på? Har du sat din computer til og tjekket, eller har du bare sat en bærbar til med et LAN-kabel? Jeg har kun tjekket bare lige med, Du skal jo sætte en computer til, der kan klare 1000 megabit, før du kan tjekke, om den kan 1000 megabit. Jeg har bare tjekket på min telefon, bare lige sådan hurtigt. Ja, og det kører trådløst, og det kan ikke køre 1000 megabit, jo. Nå, okay. Så det er kun stationær, der kan køre så hurtigt over? Ja, medmindre du har noget trådløst, eller noget, jeg kan ikke huske, hvad det nyeste teknologi hedder, eller noget, fuldstændig åndssvagt. Den der 5G? Nej, der er kommet noget nyt. Nå, okay. Eller er det 5G plus? Jeg kan ikke huske det. Der er kommet noget nyt, det kan jeg nok. Det tror jeg godt kan tage måske 1000 megabit, okay, men ellers så... Det er mening så, at jeg ikke har 1000 megabit. Ja, lige præcis. Men altså, jeg lægger heller ikke, altså det er ikke... Jeg var bare sådan lidt, altså hvis man betaler folk, så er det fandme også af det, ikke? Jo. Det er mere, jeg ringer til dem og lyder for min arbejde. Nå ja, nej, det skal du ikke gøre, for du kan ikke tjekke det alligevel, før du støtter din... Stationær til, ja. Jeg har samlet bord, altså... Nå, på kontoret noget? Ja. Okay. Fordi så kan du bare på kontoret sætte et lille spot op, jo. Ja, det var det, der var meningen, men ja. Fordi så har vi ovenpå, fordi jeg ville se, Mandalorian i går. Ja. Og så, mens jeg lå i sengen, så sagde den bare, du er ikke connected til internet, du skal være internet connected, for at du kan streame. Ja, okay. Nå, okay. Ja. Men så er det bare ind i numsen på den, og så burde det køre. Hvorfor har de lige taget til det run, jeg lige har lavet? Du ho, Jensen, jeg får aldrig det der mount der. Og det er fordi den ikke er timet? Men jeg har ikke fået nogen mail i forhold til den invite. Den tager kun... Og har du ikke fået mail nu? Nej. Jeg ved ikke, om min YouTube er connected med den mail. Stefan Frydenlund. Ja, snabbet@gmail.com. Ja. Prøv at gøre den officielt. Hvorfor vil du ikke have folk på mig? Nej, det var bare lige... Sådan der. Folk kommer jo heller ikke ind, jo. Prøv at gøre den nu. Jo, man, der var kraft det med tre, der kiggede med lige før, mand. Det gør jeg da ikke lige. Oh my god. Jeg tog op med herfra, mand. Og du har siddet på Twitch bare og wanket på åben skærm, altså. Ja, det var det eneste, man kunne dengang. Så den tager kun dem, man har lavet på tid, eller hvad? Er det sådan, man skal forstå det? De er Mystic Plus, eller hvad? Ja, jeg har lige lavet en Plaguefall. Ja. Eller en Field of Pain 10, jo. Ja, jeg har jo fået noget Fable, en 6, så. Den står bare som grå. Men du burde få loot for den, tænker jeg. Er det din wall, ikke? Nej, den tæller ikke på min wall, det er det, jeg lige har kigget, jo. Nå. Jeg lægger den. Det er det, jeg står over nu. Er der nogen, der har en 7'er, som I lige kan lave sig, så jeg kan få loot? Det tror jeg ikke. Der er ikke nogen, der ligger inde med en 7'er eller? Nej, jeg har kun 2'er. Top 10 runs this week. Jeg har lige lavet, lige complete en plæk, eller en af Field of Pain 10. Ikke på tid, men altså. Jeg tror, at... Det kunne godt være, at man skulle complete 10 tid, og så er bare den, du hurtigst kunne, eller den højeste, du complete den. For du kan se der, jeg har lavet 11, 10, 10, 8, 10, 9, 7, 9. Det er min bedste. Men det er ikke det, den viser, for den viser kun dem, jeg har lavet på tid. Men herinde, der viser den så også dem, jeg ikke har lavet på tid. Men den viser ikke alle, jeg forstår det ikke. Jeg må bare lave nogle flere. Prøv at se, hvor rodet min bank den er, Stefan. Jeg kan stadig ikke se din stream, John. Har du logget ind på den igen? Jeg har siddet på min mail og opdateret hele tiden. Der kommer ikke. Ja, men nu er den jo offentlig, din dyrt. Nå, okay. Jeg skal lige prøve at finde en gruppe. Gennemsnitlige visninger 11. Se.
noget? Jeg prøver at finde en fucking gruppe, men altså... Kan du se streamen, der er med det, jeg var interesseret i? Livestream, der er en, der ser den. Ja, ja, ja. Altså, ja, hvad har du? Gå nu væk. Åh, hvorfor skruer den ned fra jer? Prøv lige at sige noget, Jens. Ja. Sådan der, okay. Det var bare fordi, der var lyd på streamen. Nå, ja, ja, ja. Hvorfor kan jeg ikke få de der væk, de der oplysninger? Velkommen, husk at beskytte din private... Ja, okay, jeg skal ikke have din private info. Det eneste er, at man kan ikke zoome på det her. Gør ikke det? Nej. Nå. Kan du ikke bare... Kan du ikke dobbeltklik? Dobbeltklik på videoen, så zoomer den ind. Og så hopper den 10 sekunder længere frem og tilbage. Nå, okay. AIDS. Og var jeg virkelig gået en chanter i stedet for leatherworking, og så fordi jeg faktisk noget ud af leatherworking. Så det er sådan chanter noget, det giver der. Det er penge værd, jo. Ja, altså, jeg har gemt dem lidt begejstret nu. Så når jeg skifter væk fra, hvad hedder det der? Mining. Mining, så, så kører jeg fuld. Altså, det er sådan, jeg er nødvendig. Ja. Overvejder også. Der er ikke nogen, der gider en mic. Jeg har 184 item. Det må jeg godt nok. Ej, det er ikke meget, Stefan. Jamen, hvad fuck skal jeg gøre? Altså, jeg bliver ved med at få loot, jeg har. Ja. Sucks. Det har jeg bare ikke. Og at man skal køre til de der feed dem. Nu har jeg lige fået de andre, så gider jeg ikke gøre det. Jeg har også lige fået en cloak, skal det være lige meget. Hvis man skriver plus 8, så kan man kun plus 7, som det laver sådan, ikke sådan? Jo, så hvis man skriver plus 1 på hver side. What? Er der også en ring derinde for? Kritør? Oh, en lortering. Skal vi så sige, skal vi lave arena? Efter den her, hvis der okay. Nå, jeg fik den der Gorgon Whistle, som jeg kan samle eller andet. Man hjælper. Men hvad er det for en? Den Whelper, som du nok er. Rammer, som fik navn af. Han dropper dem bare også, det der shit der. Nå. Cool. Nu er det klokken 7, der er Android.
Nej. Sådan det er bare. Desværre. Kunne det være nice. Hvor lang tid tror du, det tager? Det er til klokken 11. Ja, det tager til klokken 11, ikke? Det er fordi, bare clear det på en halvanden time også. Nå, nej, jeg ved sgu ikke, hvor hurtigt vi clear det. Jeg tror, vi clear sådan rimelig hurtigt. Så hvis du er på klokken 7, så er der bare join, og så være med så længe som muligt. Yeah. Og så bare sige, nu bliver det så smut, og så. Ja, yeah, altså. Hvad så? Hvad siger du? Ridder? Ja? Kan I ikke joiner, jeg skulle sælge noget? Fordi jeg har lige 2 timer ind raid nu. Cirka.